Abu Salaman, ja. hvorfor står du her i dag og deler folder ud? Jeg står her udelukkende, fordi at jeg er blevet sendt herover af min leder. Jeg er på patrulje her i Tjengberg, og vi har andre muslimer rundt omkring, som kontrollerer, at muslimerne ikke stemmer i dag. Hvorfor skal de ikke stemme? Fordi vi mener, at Gud er den eneste lovgiver, og ikke 179 lovgiver. Vi Allah han siger, at lovgivningen skal ham alene, og ikke menneske og menneskeskabte lovgivning. Så du vil lave sådan en sharia-zone her i Tingbjerg? i første omgang her i Tingbjerg, og så tænker vi at fortsætte videre på Nørrebro, der hvor muslimerne er i første omgang, og så ekspandere Tjortjormen. Hvad betyder det i praksis, at I laver sådan en zone herude i Tingbjerg? Det betyder, at grund til, at vi starter her, tænker, at det er fordi, at der er en del indbrud herovre, der er en del af herværk og kriminalitet herovre, og vi har fået henvendelser fra de muslimske borgere her, at de føler sig utrygge, og at politiet og retssamfundet i Danmark ikke kan gøre noget for dem. Derfor vil de gerne have noget, som de har mere tillid til, og det er muslimer, som holder fast i Koran og Sunnah. Og det, ja. Men når, når jeg hører ordet seria, det kan godt være, at jeg tager fejl, ja. så opfatter jeg det som noget med at hugge hænder af og sådan noget. Hvad er det for noget, Syria? Ja. I første omgang, øh, vi vil ikke øh, implementere straffesystemet, det vil vi ikke gøre i første omgang. I første omgang, der vi være ligesom, øh, hvad kan man kalde, øh, hvor vi patruljerer rundt og øh, tager fat i folk, der drikker og alle de her ting og forbyde de her ting, der er øh, forbudt i islam. Det er det, vi vil gøre i første omgang. Og, øh, i sharia, der øh, er det den bedste løsning for menneskeheden, og det er det, vi vil gerne give menneskerne her i Tingbjerg en alternativ, en levemåde. Tror du, at øh, det kan sprede sig sharia sådan over hele Danmark? Tror du det? And, øh, det er sådan, at sharia skal spredes fordi Gud han siger, at hans religion, den skal være dominans. Den skal dominere over alt andet øh, styresystem. Det er derfor, at sharia, den skal spredes. Vi har folk i uh, Odense, vi har folk i Aarhus, vi har folk rundt omkring i København, og vi ved, at den vil spredes. I første omgang øh, tager vi tingbjerg, og derfor vil vi ekspandere til andre muslimiske øh, boliger. Så det vil sige, at øh, tingbjerg er sådan set styret af sharia, eller kan blive det? En, øh, det er sådan, at vi har, haft nogle, øh, øh, vi har været på patruljer et par gange her i Tingbjerg, og vi vil lancere det på en sådan rigtig måde næste uge, øh, hvor øh, vi vil komme med en pressemeddelelse om, hvad for nogle ting øh, vi vil, øh, hvad for nogle ting, vi vil foretage os her i Tingbjerg, og øh, det bliver spændende. Men, øh, men øh, hvad, hvad, er, hvad er egentlig målet for jer? Hvor, hvor ender det her hende, tror jeg? Jamen, målet er, at islam det skal være dominans. Altså, selve lovgivningen skal være dominans. Og det, at det er målet for os her, fordi hvis jeg nu havde været i en anden land, så havde jeg arbejdet derovre. Men nu befinder jeg mig i Danmark, og derfor agter jeg arbejde for islam og sharia-lovgivning. Hvor mange herude i Tingbjerg tror du, der lytter til det, som I siger? Det er sådan faktisk, at der blev blevet lavet en rapport om Tingbjerg, at det er den mindst udviklede sted i hele Danmark. Fordi at befolkningen her, muslimerne herovre, de deltager ikke så meget i demokratiet. Mm -hmm. og, og det er en proces, der går fremad. Vi har lanceret en alternativ, fordi at, øh, vi ser, at, at politiet kører rundt herover, men øh, befolkningen er stadig utrygge. Vi ser, at der er flere og flere indbrud her i Tingbjerg, og derfor vil vi være her. Vi vil patrullere øh, 24 timer døgnet, øh, sørge for, at der er mere tryk her i øh, Tingbjerg. Så I kan I, I kan i virkeligheden gøre det bedre, end politiet gør? Ja. Og, og det er sådan, at uh, muslimerne her, de har forkastet det danske retssystem, og de vil gerne have noget alternativ, noget, de har mere tiltro til, og det er igen islam. Det er, fordi vi er lovgiver ikke. Vi er bare den udøvende. Vi udøver disse uh, uh, lovgivninger, som Gud allerede har sat til os. Det er nogle galninge for mig at se, fordi de sætter sig uden for vores samfund ved at snakke om, at man ikke skal stemme, og ved, at der skal oprettes, jeg hørte også, der skulle oprettes sharia. Domstole, hvis ikke man allerede havde oprettet det i Tingbjerg. Altså de der parallelle retssamfund, der går uden om det danske. Men kan I gøre noget konkret? Altså, hvis nu det her bliver et område hvordan kommer det så til at se ud her? Jamen, det vi er nødt til at gøre, det er jo, det er jo at fortsætte den udvikling, der, der er sat i gang med at, at lave anti-ghetto-planer. Altså at der kommer en vej igennem Tingbjerg, at det bliver et mere åbent område, og at vi får en bedre beboersammensætning. Ikke forstået på den måde, at, at de beboere, der er her, ikke, ikke er gode borgere. Det er de selvfølgelig. Men når der kommer nye borgere til, så er det vigtigt, at det bliver nogle mere ressourcestærke, der kan bekæmpe øh, de her desværre ghetto-problemer, man ser i Tænkbjerg, hvor øh, for mange står uden for arbejdsmarkedet. Vi skal have flere ind på arbejdsmarkedet, også de ikke-vestlige indvandrere. For der er jo heldigvis mange, der gerne vil, øh, og der er mange, der er kommet i arbejde, men der skal endnu mere til. De har jo mulighed for at ytre sig her. Der er ikke nogen, der stopper dem, og øh, jeg tror, og jeg har også set eksempler på, at der er nogen, der er blevet påvirket, og derfor synes jeg, at man skal gøre en større indsats, kontakte de øh, folk, øh, der er egnet til at øh, komme ud og få sådan, øh, sat en stopper for dem. Altså folk ligesom de her, de, der tager meget udgangspunkt i følge dem, religion, så burde man sætte folk, der har styr og viden inden for religion, på rette vis, og så gå ind og så sætte dem på plads og snakke med dem. Altså, der selv er kønne inden for det her område, det gør man inden for enhver videnskab.